Hvidovre er favoritter i anden divisions oprykningsspiller. Der er mange om budet til den anden oprykningsplads, og Middelfart håber at være det de hold, der byder sig til, siger cheftræner Jan Vingård. Den kommende weekend ruller bolden igen i den danske anden division, som i foråret er blevet delt i et oprykning og et nedrykningsspil. Middelfart er klar til oprykningsspillet, hvor de er kommet over med 6 point og har 7 point op til Kjellerup på den anden plads, der giver oprykning til første division. Cheftræner Jan Vingård glæder sig til at komme i gang med forårssæsonen. Han ser Hvidovre som de helt store favoritter, men håber også, at hans eget Middelfart-mandskab kan komme til at byde sig til, hvor det er sjovt. Man kan ikke komme uden om Hvidovre, som kommer over med rigtig mange point og som har haft et flot efterår. Det er logisk, at de er kæmpe favorit til en af de to pladser, siger Vingård til bold.dk. Et hold som Næstved med den erfaring, de har fra første division, bliver også en øvelse at matche, og så kommer der altid en overraskelse. Men de to hold skal man nok forbi, hvis man vil være med, hvor det er sjovt. Hvis Middelfart vil med derop, kommer det dog sandsynligvis til at kræve en god start på foråret, siger han. Det afhænger lidt af vores start. Hvis vi kommer godt fra start, håber vi, at vi kan spille med om de sjove pladser lige til det sidste. Men det bliver selvfølgelig tæt i og med, at der er så mange hold, der byder sig til at også ligge foran os. Poengene er forholdsvis tætte fra tredjepladsen og ned efter, men der er stadig heller ikke så langt op til andenpladsen. Så det handler om at komme ind i en god steam, for med 16 kampe og 3 point hver gang, er der rigtig mange point at spille om. Vi håber, vi kan byde os til, at vi vil jagte det 100%. Stærk og homogent hold Jan Vingård er tilfreds med den Middelfart trup, han har til rådighed. Udskiftningen har ikke været så stor hen over vinteren, så nu handler det om at finde tilbage til niveauet fra efteråret. Vi har et stærkt og spændende divisionshold, og det glæder vi os til at bringe ind i oprykningsspil og få nogle gode udfordringer. Vi har ikke haft så stor udskiftning i transfervinduet, så vi har skulle banke formen op og finde tilbage til det spil, vi vandt vores pulje med i efteråret. Så skal vi selvfølgelig have integreret de nye spillere i de kæder, hvor de skal spille, men der er ikke lavet nogen revolution i forhold til, hvordan man spiller fodbold i Middelfart. Men der er dog alligevel nogle profiler i truppen, som Vingård forventer sig meget af i foråret. Selvom truppen generelt er stærk og homogen, det er svært at sætte navne på, for vi har et rigtig stærkt og homogent hold. Vi har fået Niklas Wemmelund hjem fra Irland, som har prøvet at spille Champions League og Europa League pokalfinaler og kommer med noget erfaring fra udlandet. Vi har også stadig Kasper Johansen, som er vores anfører, omdrejningspunkt og målscorer. Det er selvfølgelig to af dem, der skal trække et læs, men der er mange om budet i Middelfart. Jan Vingård fortæller endvidere om en god Middelfart opstart, som blandt andet bød på en træningslejr i Tyrkiet. Middelfart spiller første kamp på lørdag, når de på hjemmebane tager imod topholdet Hvidovre.gold.dk. Streaming af topfodbold fra Premier League, La Liga, Superligaen og Europa League. 5 dages gratis adgang.